allervigtigste. Danmark altså i semifinalen efter sejr på 3-2 over Belgien. Og hermed tager vi afsked forløbig fra Stad med Lamino i Strasbourg. Nede i omklædningsrummet for at hente Seth Piontek og Morten Olsen herop. Men der var simpelthen ikke nogen af spillerne, der havde kræfter til overs til at gå ind til dette interview så hurtigt efter. Undtagen den lille gigant, Jens Jørgen Bertelsen. Hvordan har I det nu, alle spillerne? Ja, vi er ovenud lykkelige over, at det lykkedes os at komme i semifinalen, og vi er trætte. Det har været hårdt. Det har været tre hårde kampe, men når man vinder, når man får succes, så glemmer vi formentlig trætheden, men lige nu er vi en lille smule rystet, for vi har knap nok fattet succesen, men vi er lykkelige for, at det gik så godt, at vi har givet de mange fantastiske tilhængere en oplevelse mere. Jens, det lyder som om, I havde frygtet det værste. Nej, frygtet ikke, for vi havde en bedre moral end Belgierne, fordi vi slap jo bedre ud af vores sidste kamp, end de gjorde, men som man kunne se i aften, vi kommer i problemer, kommer bagud 2-0, og så skal der virkelig moral til at hive den op her i tredje kamp på en uge, og jeg synes, det beviser simpelthen, at der er en utrolig sammenhold og en utrolig moral på hold, som vi kan leve højt på forhåbentlig også de kommende kampe. Jamen, I må jo have løbet jer flere centimeter kortere, specielt du selv og Berggren. I har jo et kæmpe arbejde, I skal udføre på midtbanen. Ja, men jeg synes, der er ingen grund til at citere enkelte spillere. Det er simpelthen et holdarbejde, hvor alle slider for alle, og det er skønt at være med til. Og jeg synes, med den begejstring, der er i holdet, så får vi flere og flere ambitioner. Jeg er ikke sikker på, at vi er færdige i den her turnering endnu. Hvad siger du som en af dem, der skal tage det store arbejdslag på midtbanen og rydde op på det tidspunkt, da Seb Piontek offrer en forsvarer i anden halvleg? For det giver jo et større arbejde til jer, da han sætter Kjeld Brylle ind i stedet for Ole Rasmussen. Nå, jeg synes, det var et naturligt og et virkelig godt træk af Seb, det han gjorde. For det første var Belgierne også gået ned på to angriber, og derfor var det lidt håbløst at fortsætte med tre mand tilbage. Og vi var presset til at skulle angribe, så jeg synes, det var et helt naturligt træk. Og det sætter måske nok lidt mere pres på de øvrige forsvarsspillere og midtbanespillere, men altså, det må vi leve med. Vi må også risikere noget i fodbold for at opnå noget, og gudskelov så lykkes det. Jens Jørgen, der var ganske hårde tag undervejs, ikke mindst, synes jeg, blandt klubkammeraterne fra Anderlecht. Var det ved at eksplodere på et tidspunkt dernede? Nej, jeg synes, der blev gået lige rigeligt hårdt til den gang imellem. Det gjorde, det var bestemt ikke nogen venskabskamp, så hvis man kunne have forventet det mellem to hold, som kender hinanden, så indbyrdes godt, men det var den afgørende kamp for at komme til semifinalen, og de har selvfølgelig også været utroligt motiveret, når de møder et hold, hvor de kender mange af spillerne, så det er måske en naturlig udgang på det, men jeg synes, den var voldsomt hård. Ja, han var videre med skrebet på et tidspunkt, Dommer Prokop. Var I ja, enige synes, med hans bruge måde at lede kampen? Jeg tror som ikke, den kunne have ledet lidt anderledes, men måske kunne man have grebet ind lidt før med et par gule korthister her, for jeg synes, der var. Nu ser vi selvfølgelig helst, at det var Belgierne, der spillede hårdt, men jeg synes, der var et par hårde elementer på deres hold. Jens Jørgen, din egen fremtid, er den stadig uvæsentlig? Jeg ved, at din klub er blevet erklæret konkurs, men du gør jo ganske god reklame for dig selv hernede. Har du fået henvendelser under turneringen? Nej, for det første vil jeg sige, at det gør mig selvfølgelig ondt, at Sarang har rendt ind i sådan nogle problemer. Det er måske ikke noget overraskende, fordi der har været økonomiske problemer i længere tid, men derfor gør det altid ondt. Man har selvfølgelig hjertet lidt i den klub, hvor man spiller, men jeg spekulerer egentlig ikke så meget på min fremtid lige for tiden. Mens vi er hernede, er det om at gøre det så godt som muligt ved hjemme sammen med landsholdet, og så når det er færdigt, så vil jeg spekulere på fremtiden. Men der er et eller andet, der falder mig på hjertet, det er, at vi mangler selvfølgelig en af vores faste folk hernede, og vi tænker meget på ham derhjemme. Den lille Allan, som jeg er helt sikker på, gerne vil have været her. Vi sender en hilsen til ham. Det er I velkommen til. Hvordan skal I nu fejre det her i aften? Jeg vil gætte på, at Allan tager sig et glas rødvin eller noget lignende derhjemme i sygesengen. Det synes jeg også, han skulle gøre, for han har også været med til det her. Og det tror jeg også, vi gør i ja. Det kan. Der står så mange røde og hvideklædte mennesker ude. Mellem Danmark og Belgien, og glemmer de mange danske tilskuere, skriver en avis. Vi ville godt have haft Seb Piontek og hans spillere hos os i dag, men de vil have fred, de er trætte, og så er deres hotel for en gang skyld lukket for pressen. Spillerne har ovenpå sig anstrengende en kamp som den mod Belgien i går, brug for så meget en hvile som overhovedet muligt.
14 klubkammerater var på banen i aftes, men de menede mest af alt om en hadeskamp, indimellem i hvert fald. Og tre danske spillere har tydelige mærker af deres opgør med belgierne. Morten Olsen har fået syet sin overlæbe, Claus Berggren har en mankel, og så har Preben Elkjær et kæmpe trælår. Det, der tror jeg, der kom bag på spillerne i går, det var, at mange på det belgiske hold, det er deres venner til dagligt. Frank Arnesen for eksempel, han deler værelse med René van der Leijke. Og vi oplevede på et tidspunkt, jeg tror det var i anden halvleg, at van der Leijke træder over bolden og træder ned i Franks knæ. Og der ligger Frank, og han har frygtelige smerter. Han var på et tidspunkt bange for, at knæet var blevet spoleret så meget, at han ikke kunne spille videre i turneringen. Og van der Leijke står over ham og smiler, griner ned til ham og siger, at ramte jeg dig. Og der var altså den her ondskabsfulde atmosfære på en eller anden, synes jeg, i den kamp, selv mellem gode venner. Og derfor synes jeg også uden, altså, vores kan også spille hårdt. Og der er nogle stærke drenge, jeg tænker på Søren, har mange kræfter, Søren Lerby. Og vi laver måske også enkelte ting, men vi ser frisparkstatistikken. Jeg tror, der er noget med 35-17. Det fortæller også om, at belgierne egentlig lagde op til det og spillede hårdest kampen igennem, og mest ureglementeret. Både Morten Olsen, Preben Elkjær og Claus Berggren ventes dog klar til semifinalen på søndag. Og forberedelserne til semifinalen er allerede i gang. Sepp Piontek er i Paris for at følge Vesttyskland og Spanien. Richard Møller Nielsen sidder i Nantes for at se på Portugal og Rumænien. Og spillerne, tja, de har hvilet ud i dag oven på en hård aften og en hård nat. Da vi kom hjem, sad vi og spiste. Og nu har vi en af vores sikkerhedsvagter, der hedder Charlie. Han er her fra Strasbourg. Han har fulgt holdet hele vejen rundt. Han har igennem de sidste 10 år skrevet tekster og musik til et rockband. Og han havde altså, hans kone kom med gitaren til ham i aftes, og så sad vi og sang, og han spillede i 2 timer. Og derefter så overtog Frank Arnesen gitaren i en halv times tid, og det gjorde Frank, han jonglerer med en guitar næsten lige så godt, som han jonglerer med en bold. Og så gav Frank Larsen altså de bedste Kim Larsen-numre. Og sådan kørte det, og så bagefter så gik man rundt og snakkede med tilskuer, der eventuelt boede på hotellet, og andre mennesker, venner og bekendte osv., og hyggede sig, og ved femtiden i morges, så gik alle i seng. Spillerne er enige om, at de danske tilskuere har betydet kolossalt meget for dem, men i Lyon kan der ikke være ret mange. Der er kun solgt 4.000 billetter på forhånd til Danmark, og Dansk Boldspil Union har kun fået 1.100 ekstra. De sælges på søndag mellem kl. 10 og 12 fra stadion i Lyon. Men hvem ved, måske betyder det ikke så meget, for som sagt er danskerne så populære hernede, at de kan vente masser af støtte af de franske tilskuere, især hvis det bliver Vesttyskland, der kommer i semifinalen. Efter kampen i aftes blev der uden for stadion vinket til en gruppe danske tilskuere fra en politibil. Og betjenten, tja, han havde et lille Dannebrogsflag i hånden. Og herhjemme klarede det danske politi, altså målmand Ole Kvist kolleger. Ja, de klarede også den højrystede og opstemte danske fodboldrus med et smil i hvert fald mange steder, som de måske har set billeder af.